Vi vil i denne video bestemme syreindholdet i cola. Materialeliste. Måleglas. Titreringsomstalt. Bæreglas. En fuldbipætte. En magnetomrør. Et pH-meter. Og selvfølgelig en cola. Vi vil nu gå til metode. Du starter med at afbruse den valgte cola. Det gør du ved hjælp af en magnetomrør. Du skal derefter afmåle eksakt 150 ml af den valgte sodavand, som du selvfølgelig har afbruset. Du skal måle med et måleglas og hælde det op i et bæreglas. Overfør derefter 25 ml af den afbrusede sodavand til en fuldpipette og hæld det derefter i vasken. Klargør derefter titreringsopstillingen samt pH-meter og magnetomrør. Put en magnet i den afbrusede sodavand og sæt den i omdrejninger. Ikke for høje og ikke for lave. Det skal være sådan, at colaen bliver omrørt, men ikke at den rører pH-meteret. Nu dryppes der NaOH i den afbrusede sodavand, hvorefter du måler pH'en nøje. Efterbehandling. Vi putter nu vores tal ind i en graf. Grafen vil dermed blive en sammenhæng mellem pH og det tilførte NaOH. Vi kan se på vores graf, at vores afbrusede sodavand afgiver en hydron ved punktet her og her. Derfor kan vi sige, at vores sodavand kan være en blanding mellem citron og fosforsyre. Vi putter nu vores tal ind i det beregningsskema. Vi kan se, at ved punktet 25 ml blev den første hydron lagt. Det bliver omregnet til liter. Vi ved, at vores NaOH har 0,1 mol per liter, og vi kan så regne vores mol ud ved at gange de to. Vi ved, at forholdet mellem NaOH og H3PO4 er 1 til 1. Derfor ved vi, at det er samme antal mol. Vi putter nu vores antal mol for H3PO4 ned i en anden trekant. Vi udregner den molare masse for H3PO4 ved hjælp af pH system og regner frem til vores masse. Denne masse er så fra de 125 ml vi havde. Dem omregner vi ved at gange 8, så vi får det i liter, og vi får, det kommer til at give 196 mg per liter. Vi kigger så i vores skema. Det maksimale antal af fosforsyre i cola, som er 700 mg per liter. Derfor overholder sodavandet deres regler.